Hej YouTube. Jeg vil starte en ny kanal på YouTube, som hedder Gift Challenge. Og det er som, hvor jeg kan sætte en challenge til mig nede i beskrivelsen, eller sådan noget, hvor at, for eksempel, som jeg skal smadre æbler med op i ansigtet på mig, eller sådan noget. Så jeg er hjemme hos en af mine venner, der hedder Frederik, og Frederik han så gav mig en challenge, hvor jeg skulle ligge ned sådan her. Så jeg kunne holde det i 5 minutter. Og Frederik han står med et stopord derhen, og han filmer os. Så skal vi bare begynde, Frederik? Jo, det skal vi. Og vi starter om 1, 2, 3, nu. Det ser ud til, at du ikke, eller at du rører jorden. Jeg tror, der var noget af mit tøj, der ikke ved det med. Jeg kan lige prøve at komme lidt tættere på. Måske. Så er jeg snart ikke klar mere. Det kunne jeg ikke. Desværre. Men husk, at I altid kan like, subscribe og dislike og sådan noget hernede i kommentarerne. Eller ikke i kommentarerne, men I ved godt, hvad jeg mener. Nå, men vi ses. Hej!